Glasgow. Last year to Tursel. And the mates? My nice big mates near Drigget. Du blev skilt for halvandet år siden. Jeps. Og siden er det gået ned ad bakke. Hvordan har du det? Se drengene igen. Jeg savner dem helt vildt. Kom ikke over og sig hej. Ja, det er mærkeligt. Kom så, dreng. Gå over og sig hej til mor. Hvad tror du, din kæreste vil sige, hvis du kom hjem med min hud en dag? Jeg har ikke så ansigt. Og så kan man tage en hel kilo her. Vi kunne bytte for en dag. Jeg er jo gammel. Søde Kirti, ja, du kan ikke sidde her og kigge på det. Det er det ikke noget til at stykke, Christian. Det er mit liv. Og jeg har kun drengene. Jeg har kun dem. Kør nu hjem til jer. Kør nu bare hjem. Sådan et disco-hjerte. Den lampe, som lyser. Altså, det er jo drenge. Ja. Jeg har snart med far, hvis det er det, I tænker på. Det er jo løgn. Hvad siger du? Du skal holde i kæft! Du kan kun tænke på dig selv for helvede! Lad være med det der! Du er sådan en forpullet lille nasserøv, der går som en ile ind på mig og tager alle mine ting. Du er som en lille forpullet tomhylster. Du har ikke noget! Selvom jeg ikke kan sige det, jeg er faktisk en rigtig god mor.